Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and make you want me. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you. Når vi skal indsås vores såmaskine, skal vi tage vores ønskede kilo per hektar i udsæd og dividere det med 40. Som vi kan se her, så skal såmaskinen sås ind med en 40. del af et hektar. Og når vores såmaskine er 3 meter bred, så svarer det til 22,5 omgang på såhjulet, når vi sår den ind. De 22,5 omgang husker vi til, når vi senere skal veje, hvor meget udsæd der kommer ud. Når vi så har fundet vores ønskede kilo per hektar, som var 181 i det her tilfælde, skal vi tage og dividere det tal med 40, fordi at på den her såmaskine indsår vi til en 40. del af en hektar. Når vi gør det, får vi 4,5 kilo. Efter at have prøvet et par forskellige indstillinger på gearkassen på såmaskinen, har vi fundet ud af, at 53 det er det passende, når man skal have en udsædsmængde på 181 kilo per hektar. Så det er et meget nemt system her. Man kører bare lige måleren op til 53. Det er cirka der. Og så spænder man den bare lige ind. Og så er gearkassen faktisk sået ind til det, der burde passe. Men vi vil lige vise, hvordan vi fandt frem til det. For så at finde ud af, om de 53 på gearkassen de passer, så tager vi de her såbakker og lægger der. Så fanger den alt det korn, der kommer ud af såmaskinen. Ja, så går vi over og drejer de 22,5 omgang på såhjulet. Det er så, altså den mængde, der nu er kommet ud i bakkerne, det burde så svare til 4,5 kilo, hvis såmaskinen er sået korrekt ind. Nu hælder vi alt det korn, som er kommet over i såmaskinen, det hælder vi op i en spand. Sådan her. Og så skal vi over til vægten og veje det. Nu har vi så vejet spanden først og fundet ud af, at den vejer et halvt kilo. Og så har vi taget, da vi skulle ind til såmaskinen, det korn, der kommer op i de bakker der, det har vi så proppet i spanden. Så det bliver 5 kilo, så trækker vi lige det halve kilo fra der, så rammer vi 4,5 kilo. Og 4,5 kilo, det er så den 1/40 del af en hektar, så det ganger vi så med 40. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and make you want me. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and make you want me. You can't run away from these stars I got, oh baby. Hey baby, 'cause I got a lot, oh yeah. And anywhere you go, my whole crew gonna know, oh baby. Hey baby, you can't hide from the dark, oh no. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and take it slowly. Ready or not, here I come. You can't hide. Gonna find you and make you want me. I play my enemies like a game of chess where I rest. No stress if you don't smoke cess. Less, I must confess, my destiny's manifest. There's some vortex and sweats. I make tracks like I'm homeless. Rap orgies with Porgy and Bess. Capture your bounty like Elliot Ness. Yes, that's you if you represent the without
parkværelse, og så banerplank foran. Banerplanken bruger vi ikke, fordi det er en smule fugtig jord, så det kommer så bare op. Men frontpakkeren den tager det meste af det, for lige at få skubbet det ned, så vi ikke får store spor af hjulet på traktoren. Når vi så kommer ned til såmaskinen her, så er det en 3 meter Amazon med motorarve. Motorarven sidder her foran, det første der går igennem. Det er nogle lange tænder, der sidder ned i jorden og drejer rundt for at få løsnet jorden op. Lige bagefter, der sidder en panerplanke for lige at trykke jorden lidt ned af det, der lige er blevet husket op. Efter det, der har vi de store parkværelshjul her, der sørger for, at jorden rundt om der, hvor kernerne kommer til at ligge, at de er skubbet godt sammen, og ikke der, hvor kernerne ligger. Så videre her, der har vi så selve såskærene. Det er hernede, hvor kernerne de bliver lagt hernede i bunden af jorden, hvor der er løst. Og så har vi en efterhav til lige at trække jord ind over det, der er sået. Ja. Og som I kan se her, så får vi en rigtig god krummestruktur ved den her type. Fordi det, der er rigtig godt ved rotarven, den kan smadre den knoldede ler, selvom den er lidt fugtig. Og vores krummestruktur, den er ret optimal. Det kan godt være, at vi måske får lidt kompaktion og får trykket luften ud og ilden ud i jorden. Men altså, det er jo nogle gange de vejrforhold, vi lever med i Danmark, og som landmænd må vi jo bare acceptere, at det er sådan, det er, og så må vi gøre det bedste, vi kan for at lave det bedst mulige stykke arbejde. Og kernerne, de skulle gerne ligge 4 cm i jorden. Hvis vi lige prøver at grave ned her og finder dem et sted, så kan I se, de ligger sådan. Hvis nu har jorden her, så passer det meget godt med, at kernen den ligger her et sted. Så. Og hvis vi cirka tager i der, hvor kernen ligger, og så ligger vores hånd her. Så passer med højden af jorden, og det passer med de 4 cm, vi og det er jo så vores optimale sådyb for ikke at få frostskader eller for at få for mange kræfter på stigen. Kommer noget, vi ikke har trådt i? Ja, her kan man så se en typisk operatørfejl. Hvis du går ind og stiller på resten af såmaskinen, så kan det være, at man skal sætte skæretrykket op, fordi som I kan se her, så efterhavn den går så aggressivt i, at udsæden den kommer til at ligge ovenpå, fordi at efterhavn den river så meget i jorden, at den river. Det kan godt være, at den giver en god krumstruktur, men den river altså også kernerne op på overfladen, fordi at jorddækningen den bliver så dårlig. Og det kan jo så gøre, at vi får svært ved, at planten kan få svært ved at overvintre. Og det kan jo så være kritisk i forhold til høsten næste år, fordi hvis planten ikke overvintrer, så er der ikke noget at høste. Okay, i dag er vi ude og kigge på vores plantetal per kvadratmeter i vores forskellige forsøg. Vi har jo lavet udsatsforsøg på 15% over normal udsatsmængde, 15% under og 30% under. Så nu prøver vi at tage et per træk her. Nu er vi her i det første. Så det vi gør, er, at vi simpelthen bare tæller, hvor mange planter finder vi her per en fjerdedel kvadratmeter, og så ganger vi det på 4. Og 81. Altså 81 planter per en fjerdedel kvadratmeter, det er jo ganske udmærket. Men det er jo også for høj udsatsmængde, det er 5% over udsatsmængde det her. Ja, det vil så sige 81 gange 4, det er 324 planter per kvadratmeter. Ja, jamen vi prøver at tælle planter per kvadratmeter igen med en ring i stedet for en tomstok, som vi også har gjort for at se om det giver det samme. Vi gør det lidt forskellige steder i marken, så vi kan få et gennemsnit i stedet for bare at gøre det et sted. Der er jo forskel på om der er meget leret eller lidt mere sandet. Så her gør vi det op på toppen af bakken, hvor der måske er lidt mindre end nede på det. Så, den her ring den er så smart, at den svarer til en 10. af en kvadratmeter. Så man smider bare ringen. Den smider vi et eller andet sted. Her, så tæller vi 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 og så gange med 10. Det er 240 planter per kvadratmeter. Yes. Så er vi kommet herop i vores, oppe som en del af vores parcel her i vores vedetableringsprojekter. Så man kan se her, så er der forskel på jordbearbejdningen og på jordstrukturen herovre er det måske ikke lige så læret, som det er herovre. Hvis du kigger herover, så kan man se, at der er nok lige ramt en læreplan her. Det er ikke særlig mange planter per kvadratmeter, så er det sådan, der har været i, eller også så er det fordi, de har ramt en lærtop. Det kan jo være svært lige at få det ordentligt såbad i sådan en god gang stimulere, og så på en rotesum, som for eksempel laver et formidabelt stykke arbejde, så kan det være svært. Vi kan også se knaldstrukturen, den er kraftet med helt af helvede til. Alt det store, det ligger alt for øverst. Så ja, det er træls. Her ser vi så et tydeligt angreb på snegle, der har været godt i gang med at spise noget af planten her. Jeg kan se et blad, jeg har fundet her. Det kunne vi have forhindret ved at have kørt 7 kilo slugs ud. 7 kilo per hektar ud lige før eller lige efter såning. Men det er så for sent nu. Ja, vi er ude i marken i dag og kigge på ukrudt, og hvis vi kigger nærmere hernede i jorden, der er forholdsvis meget buresnære. Det er ret tydeligt. Det er faktisk det, vi har allermest problemer med her. Der er enkelte steder en lille bitte smule fuglegræs, og så har vi nogle steder noget æreslemor. Vi kan komme herover, hvis vi kommer herover, så kan vi se på æreslemoren. Som vi nok kan se her. Så er det æreslemor, den kender vi jo på de 2 store silibabser herude. Og så indsnæringen nede i tiskonen. Så ja. Hvis vi kigger nærmere på nogle af toppene, skuddene her i marken, der vil vi se, at der er afbid, højst sandsynligt efter hare, da der ikke er nogen spor efter klovdyr. Det kan vi selvfølgelig ikke gøre noget ved. Det må man bare tage med. Heldigvis er det ikke så et omfangende problem, da harebestanden ikke er voldsomt stor her i området af marken. Vi kunne jo, hvis vi tænker ukrudtstrategi i forhold til behandling, så kunne vi jo have været smarte og så lige smide en gang DFF ud over og måske en gang boks oveni for lige at tage det værst. Men fordelen med det, at du smider jordmidlerne på bare jord, det er jo sådan set, at du har den dækkende hinde, som hver gang ukrudtet trænger op. Det bliver simpelthen dræbt af det. Det er jo fordelen af, at vi kan ligesom holde marken ren, og planten får lov til at vokse op og buske så rigtig godt. Men nu er vi ude i et stadie, hvor vi bliver nødt til at bekæmpe det med noget mindre DFF. Så vi vil jo nok ende med at køre en 0,12 DFF, og så køre en 1 liter bokser for at få bekæmpet det her. Det, det kan være problematisk at behandle i forhold til de gode herbicider. Så, og i og med, at der ikke er sprøjtet DFF og bokser direkte efter såning, så har vi jo fået det problem her, at vores mark er ved at blive lidt invaderet.